Jeg vil gerne fortælle lidt om forskning i tilfældet. Det her projekt, det har jo været finansieret af Virusfonden. Virusfonden, de har med det her projekt også fremadrettet et stort fokus på at samtænke forskning og udvikling. Og i det her projekt, der blev det selvfølgelig også samtænkt, og vi gjorde os nogle erfaringer og forsøgte at gøre en masse. Jeg ved ikke helt, hvor langt vi nåede, men det er bare for at sige, at det, jeg præsenterer nu, det er egentlig bare den anden side af det, Stine allerede har sagt, kan man sige, som så er blevet oprenset og gjort forskningsegnet på den måde, at det er lavet. Altså, det vi har gjort, det er, at vi har taget det samme fundament, og så har vi skrevet til nogle tidsskrifter, det er det, vi skal. Og henvendt nogle specifikke diskussioner. Jeg har så udvalgt nogle af de her diskussioner, som vi ligesom gerne vil henvende os til, og gerne præsentere dem for jer, så kan vi se, hvordan I synes, det er relevant eller ej. Fordi det er noget, jeg gerne vil vende tilbage til allersidst, det er det der med relevans af forskning, faktisk. Det kan vi snakke om senere. Helt konkret, så er vi både AU og VIVE med. Og på AU, det er bare, altså bare lige for at sige, der, jeg sidder et sted, hvor man forsker i teknologi og viden i organisationen. Jeg har ikke lavet noget på socialt område før, jeg har en kollega heller ikke, så det er også et vores første tur ind i det sociale, men vi har rigtig meget om sundhed. Teledialog ligner også det til medicin. Ja, jeg vil bare lige give jer tre nedslag, og så til sidst det der lidt kant med relevans af forskning. De der tre nedslag, de har alle sammen samme struktur, det er bare sådan noget, det er sent på dagen, og det er varmt og sådan noget, ikke? Jeg starter med at vise et eller andet, som skal motivere det, så kommer der spørgsmål og svar, så går vi til næste nedslag. Det der, der er noget med det der IT i sådan det offentlige, ikke? Det er, hvad hedder det, hele diskussionen omkring offentlig digitalisering har ofte kørt i to modgående. Den der punkt, der hedder, det fremmedgør, det bureaukratiserer, det skaber dokumentationsbyrde, det skaber kolde hænder eller varme, fordi de skal skrive så meget. Eller den anden pol, som ligesom, hvad kan man sige, er meget optimistisk og meget selvsikker, og som ofte er funderet i, at der er stor potentiale i IT i forhold til besparelse og effektivisering osv. Det er ligesom, det står også og råber, at hinanden har gjort det rigtig mange år. Det er det citat, at nu, det kommer på engelsk, fordi det blev oversat, og jeg kunne ikke nå at oversætte dem tilbage. Så det er fordi, de skulle forskningsgøres, så snakker de uden engelsk. Men det er en sagsbehandler, som er gammel i går, og som beskriver den samme udvikling. Ikke? Så det er sådan et helt afgørende spørgsmål for os i det her. Hvad gør digitaliseringen egentlig ved afstanden eller nærheden til borgeren for sagsbehandling? Og der havde vi så det her projekt, hvor vi gerne vil få sagsbehandlere tænder på borgere ved at digitalisere. Så der er også lidt det niveau i det. Ikke? Så tænker vi, at det undersøger vi bare sådan rent empirisk. Hvad er det egentlig for nogle former for afstand og nærhed, der bliver skabt i det, vi nu gør? Det vi så fandt ud af, det var, at ja, teledialog det virker, det skaber nærhed, men det gør det faktisk ved at skabe nye former for afstand. Så det der med, at sagsbehandleren på nogen måde kommer tættere på, det er lidt forudsat, at det samtidig med også laver nogle nye former for afstand eller distance. Ja, pointen er så det der med nærhed og afstand, som man kan diskutere som sådan en modsætning. Ikke? I virkeligheden måske er to sider samme tag. Der kommer nogle eksempler nu, så man kan forstå det. Det gør det efter hver. De der. Godt. Forskellige pointer. Hvis jeg nu stiller mig herhen, så synes du måske, at det er lidt mærkeligt. Det der med at være for tæt på hinanden. det er sgu ikke rart. Det er mærkeligt at have en sagsbehandler til at sidde på sin børneværelse. Det er også lidt mærkeligt at være et mødelokale. Altså, der er mange steder, hvor det kan være mærkeligt at være nær med hinanden. Ikke? Det kan være ret afvæltende at indføre lidt afstand. Videosamtaler har den lille feature, man kan fx ikke få øjenkontakt. Det kan simpelthen ikke lade sig gøre, at man kan sidde og glo på hinanden fuldstændig. Og det gør ikke noget. Vi bruger sagsbehandlerne til at aflæse reaktioner. Det gør det selvfølgelig i forvejen, men det er nødt til at kigge væk en gang imellem. Det er jo ikke noget skræk. Det kan bare sidde og glo på hinanden. Ikke? Det gør også det der med, at man kan sidesnakke meget bedre. For eksempel ved, at man ikke er fysisk sammen, så kan man, altså jeg ved godt, det er nogen, der tillader sig lige ved det, men man kan i lidt højere grad måske tillade sig socialt og gå rundt og lave andre ting. Vi har også mange eksempler på kameralinker. Sagsbehandlerne de vinkler kameraer, så man ikke ser lige noget, man ikke skal se, eller de i virkeligheden sidder på et biokontor, så siger det først, at jeg sidder på et biokontor. Men hvis man sørger for at have det med, eller ikke have det med i billedet, så forstyrrer det ikke alt for meget. Børnene selvfølgelig skærmer kameraer for råd, eller hvis de er med deres forældre fra, at deres forældre måske har ude eller ikke er hjemme eller et eller andet. Ikke? Så derfor så, det er nogle nye samtalerum, nogle andre samtalesituationer. Det er også nogle, en af
en ung dreng, der sagde, det er ret rart at have sådan nogle synlige væg. Han tænkte ligesom, der er i fængsel og sådan noget. Så det der med, jeg ved godt, jeg siger noget lige om lidt, som provokerer med sagsbørnene helt vildt. Så det er ret rart, det der, at han ikke kan nå. Og så videre, ikke? Det andet, det der med tilgængelighed. Når de der børn, det gjorde de så ikke alle sammen, nogen af dem, begynder at henvende sig, så skaber det selvfølgelig en form for nærhed. Når de så ikke får svar, så skaber det en ny form for distance. Spørgsmålet er, hvad det gør. Nu, grunden til, at det er sådan et billede her, det er fordi, vi har nogle klienter på nogen, der skriver i weekenden om sen om aftenen, at jeg har det vildt dårligt eller et eller andet. Ikke? Det får de ikke svar på før mandag, tirsdag kl. 10, fordi sagsbørnene tager ikke telefonen med hjem. Hvad gør det? Er det nødvendigvis et problem? Er det bånd, der er skidt? Det gør noget, altså der er nogle sagsbørnere, der snakker om det som postkasser. De her sms-beskeder kunne være postkasser. Og det kunne måske være meget godt, at det måske behøver der ikke komme svar. Måske var det ikke meningen, at man skulle reagere. Nu er det selvfølgelig en myndighedsperspektiv og sådan noget, ikke? Men det der med, at man kan aflevere en besked, ikke? Uden at vedkommende overfor er nødt til at forholde sig til, det er også lidt trygt, at ikke kommer svar med det samme. Den sidste, det er så det der med, det er drillet rigtig meget. Det er svært, det er akavet. Teknikken driller. Til at starte med, er det svært, hvad skal vi snakke om? Og så var der en, jeg havde en sagsbehandler med uden Jysk Kommune, og også lidt gammel i går, hun sagde, at det her det er ligesom at køre en gammel, brugt, ødelagt bil, og så fart vild. Fordi at der er et eller andet i den der proces med at få noget til at virke, med at finde hinanden, koblet med den afstand, som hun synes var det samme som arbejde gennem fællestræde. Man ikke bestige et bjerg eller tage på løbeferie eller et eller andet. Den der, så det der med, at når man kom derhen, hvor samtalerne bare blev rutine, det var selvfølgelig rart for alle, men det var faktisk den første del af processen, der skabte relation. Også fordi, at altså, det udstiller det sagsbehandler på en anden måde, end altså, den der person, der kommer og har magt og fremtræder professionelt og sådan lidt, sidder lige pludselig og famler med høretelefoner og hæftmøbel og får teknikken til at virke og sådan noget. Der er noget produktivt i det der bøv. Jeg kan godt svare en pointe over, så det. Nå, vi skal arbejde med inddragelse nu. Min kollega er, vi, og det kan vi også, det kan vi alle sammen, vi vil gerne samskabe og inddrage og det der, ikke? Det skal jeg sagsbehandlerne også. Det her, det er lige sådan en illustration på sådan i forskning. Det opererer man meget med, og det gør man altså alle andre steder, med den her stige. Der er sådan en symbolisk inddragelse, og så er der sådan længere og længere, og så er der fuld inddragelse i toppen, ikke? Problemet er så, hvad kan man sige, at det her med inddragelse, det er mere sådan, hvad kan man sige, den intention, man altid har, som man ikke helt kan leve op til. Så kan man rigtig nemt kritisere, hvorfor man ikke gør det ordentligt. Og det er nogle samtaler, vi har sat med sagsbehandlerne det der med. Så siger de altså, ja, det er jo meget godt, men så er der ikke mulige forbehold og kompleksiteter i forhold til, hvad betyder det egentlig at indrage. Så det samme kan man sagtens sige til forskere. Vi laver en workshop her, en der, en der, med budgettet sidder på. Der er ikke noget indrage. Og så videre, ikke? Så derfor undersøgte vi, hvad er indragelse egentlig i konkret praksis? Og der var svaret lidt, jamen det er noget, man ikke kan, altså det er en ambition, man aldrig helt kan indfri. Det er altid partielt, og det der sker i det sekund, du forsøger at inddrage den ene, så er der nogle andre, der blander sig. Så derfor så er det også noget, altså det er mudret noget, ikke? Hvad gør det? Det kan jeg selvfølgelig sige, så kan vi kritisere det rigtig meget. Men i virkeligheden, så den pointe, som vi gerne vil frem med i den lille undersøgelse, det var, at det forpligter rigtig meget på at reflektere og redegøre og diskutere meget mere. Fordi i dag, der er to spor. Der er det officielle spor, hvor man siger, at man gør det, og man gør det perfekt, og putter sådan en glans på. Og så er det andet spor, hvor man sidder med sine kollegaer og snakker om svært vejr. Og hvordan er det nu også lige og sådan noget, ikke? Og det samme, altså det her, det er forskningsbidrag til et felt, der hedder participatory design, som er sådan noget design og innovation og sådan noget, brug af til det. Og det var jo det, vi stillede os op med og sagde der, at jamen, altså, vi kan ikke bare sige det, eller kritisere os selv for ikke at gøre det godt nok. Der er et eller andet i præmisserne for deltagelse, vi ikke har ligget skarpt nok på. Hvordan ser det så? Nej. Det har jeg ikke nogen eksempler. Jo. Nå ja, det var meget, altså, tildialog, det er super meget inspireret af nogle børn, der kom før de børn, vi havde med. Jeg kalder dem rapportbørn. Altså børn, der er repræsenteret i tekster og i, hvad kan jeg det, vidnesudsagn for voksne. Det er dem, der har formet rigtig meget projektet, inden vi startede med at invitere fysiske børn. De der rapportbørn er jo for eksempel lige så meget deltagere som de fysiske børn. De har i hvert fald formet rigtig meget. Det var sådan et eksempel der på universitetet. Det andet er, altså, børnene vil helt vildt gerne bruge Snapchat. Det vil også meget hellere bruge almindelige Skype end Skype for Business. Men det kan de bare ikke få lov at bestemme. Lige hver eneste gang, vi vil tage ønsker om det, så kommer der noget, der hedder Lure, og siger,
ja, det er fint nok, vi ændrer lige dit ønske en lille smule. Altså, ved jeg ikke? Så det der med, at der er jo ikke nogen, der sådan får sin vilje. Vores ønsker til verden bliver altid mudret sammen med andres ønsker til verden. Ikke? Så der er jo ikke sådan, og der er jo ikke nogen, der sådan, hvis man kigger på den her de teorier, hvor kan der ikke nogen, der sådan repræsenterer andre særligt neutralt. Man kan godt gøre sig til talsperson, men det er aldrig neutralt. Nå. Sidste ting. Nu er der jo lige kommet nyt persondata forordning osv. Der er rigtig meget i IT, borger, personfølelser og oplysninger osv. som, altså, hvad kan man sige, som vi er ret dårlige til at diskutere. Vi er gode til at være bange for dem, men vi er dårlige til, vi har ikke særlig godt hvad hedder sådan noget, ordforråd, men vi kan ikke være særlig sådan præcis omkring de ting, der er på spil. Og det her, det er jo tv nu. Sådan i sådan et, hvad kan man sige, lidt sådan meget retagtigt op, ikke? Systemet skal følge meget nøje med, hvordan du har det, og lige overvåge din plejefamilie, også det der, en god plejefamilie, en dårlig plejefamilie. Ikke? Altså, det er jo systemet, der ved at være teknologi, kommer helt tæt på, og melder sig ind, og blander sig og sådan noget, ikke? Det vækker noget omkring privacy. Jeg kunne ikke lige finde ud af oversættet til dansk. Altså, privatliv måske ikke. Privacy er super vigtigt for sådan noget som TV-dialog. Det er super vigtigt for den her type af projekter, og særligt nu, når alle offentlige instanser skal til at bruge meget mere med data. Vi skal altså være datadrevne, når man ser data om borgere og sådan noget, ikke? Hvordan beskytter vi privacy? Hvordan sørger vi for at gøre det godt? Der er selvfølgelig en vigtig diskussion der, men hvis man så laver sådan et studie af litteratur, der er ikke rigtig nogen, der ved, hvad privacy er. Der er rigtig mange, der foreslår, at man skal lade være med at bruge det ord, fordi det er så upræcist. Der er selvfølgelig nogle gode juridiske definitioner, men sådan et socialt fænomen, der er det sådan meget mudret begreb. Derfor så laver vi også igen som bare sådan et lille simpelt empirisk studie, hvor vi ved, hvad er privacy. Så leder vi efter det. Okay, hvor kan vi, altså sådan helt banalt, hvor kan vi se privacy i vores projekt? Hvor er det henne? Og så fandt vi så, det fandt vi nogle forskellige steder, og så kom vi ligesom op med de her tre svar. Vi kunne faktisk ikke se privacy som noget, der var knyttet til individer. Vi kunne altid kun se det imellem i interaktioner. Imellem, ikke bare mennesker, men særlig ret imellem mennesker og ting og omgivelser. Så det var noget, der opstod i møder, og kun var midlertidigt. Det, altså privacy blev sådan synlig igennem noget, der ikke helt passede. Noget, der var sådan en friktion i noget, der skulle forhandles. Og så den sidste der, altså det var der ikke hele tiden. Det var en gang, det ville ikke finde det. Og så var der perioder, så forsvandt det igen. Godt, to eksempler. Altså, børnene havde nogle måder i forhold til det med, hvad er egentlig altså, min privacy, ikke? Der var en ung, der ikke synes, der var noget problem at snakke om personfølsomme ting ved et busstop, for eksempel. Og grunden til, at hun ikke synes det var, at hun kunne jo bare lade være med at sige noget følsomt, hvis der stod nogen ved siden af. Eller også, kunne hun jo, altså hun kunne ligesom vurdere situationen og styre det selv. Det var sagsbehandleren ikke særlig glad for, fordi sagsbehandleren havde ikke den samme vurderingsevne og afslag. Hun kunne ikke se, hvad der stod ved siden af kameraet og sådan noget. Helt banalt, men det var en situation, hvor der opstår en privacy-bekymring for sagsbehandleren på grund af kameraet. Hvis sagsbehandleren havde stået ved siden af den unge, havde det ikke været noget issue at stå i busstop. Det var det kun fordi, at kameravinklen var på spil. Ikke? Det samme her, det er så citatet. Det er igen en ung dyr, måske nemmere at spørge om de her ting. Sidder på en meget, meget fyldt restaurant, og det er faktisk et interview. Det er mig, der sidder bare med en på en meget fyldt restaurant. Og så spørger jeg så, hvad så om det der, når ind i noget for tæt på, eller for følelsen at snakke med i forskellige situationer. Sådan, ikke? Hvor hun så også har den der fine pointe, jamen her der kan jeg bare styre det. Altså du ved, så lang tid det, at jeg kan styre, så kan jeg bare sige fint. Eller jeg kan bare lave den der undvige, de der undvige svar, hvis man sagde, at man spørger mig om noget. Men hvis det er mig, der har noget, jeg gerne vil fortælle, så går det ikke, når vi sidder her. Og så er det jo faktisk omgivelsen, der bestemmer, hvornår noget betyder personfølelse, som det er. Ikke? Sidste pointe, så er det færdigt. Det her, det er privacy, som vi tænker det, common sense. Den badering, der er, som går med, så når vi støder ind i den, så må vi ikke? Kan I ikke følge det? Er det ikke sådan, I tænker? Det er derfor, vi har huster, ikke? Og sådan noget, ikke? Privacy, det er den grænse, vi har rundt om et eller andet, hvor andre ikke må komme for tæt på. Men problemet er, hvis vi nu skulle sådan tage det her andet lidt alvorligt, ikke? Jamen, men så er det jo ikke badering længere. Så er det jo sådan en sammenrend af forskellige forhold, der gør nogle gange opstår noget med privacy. Og det gør det jo, hvad kan man sige, altså det gør det jo, det er sværere, men det åbner også nogle muligheder.
for eksempel, hvornår noget personfølsomt. Det ved jeg godt, der kan vi ikke røre ved det juridisk, men vi kalder det sådan socialt. Hvordan kan vi styre det? Og der var nogle rigtig, rigtig rige diskussioner blandt sagsbehandlerne og blandt børnene, ikke? Hvornår noget egentlig altså for følsomt? Hvornår kan vi noget? Hvornår kan vi ikke noget? Og alene bare det at samle det lidt op i sådan en forældre, for eksempel, ikke? Kunne være rigtig værdifuldt. Sidste rejse, så tager jeg afsted. Godt. Jeg har, altså, jeg sagde, jeg startede med at sige det der med, at forskning og udvikling her var samme ting. Konkret så gjorde vi det nogle gange. Vi eksperimenterede lidt med det, vi kom ikke så langt. For eksempel med kommunedame, der lavede vi et eksperiment, hvor vi sagde, det er fint, vi interviewer nogle sagsbehandlere hver en kommunedame. Det gik også fint nok. Og så prøvede vi også langt, prøvede vi at lade børn interviewe sagsbehandlere om, hvem kommunedame er. Det der uddelegerer den her forskerrolle lidt. Hvorfor er det, at jeg skal rejse rundt og interviewe, hvis det egentlig gav bedre mening, at andre gjorde det? Fordi der kunne være noget vidensomsætning derude, ikke? Jeg ved ikke, vi eksperimenterer lidt med det, men der er et eller andet. Praksis er altid relevant for forskning. Alle typer forskning elsker praksis, det skal vi bruge, og de har tusind metoder til, hvad de skal have ud af praksis. Nu, jeg ved ikke, nogen af jer måske kommer fra sådan en tidlig smærke, ikke? Men der er andre, der ikke gør det. Så kan man så spørge sådan lidt, hvor ofte er det egentlig gør til gældende omgang? Det er selvfølgelig interessant at være med sådan noget. Hvor relevant er forskningsprocesser og forskningsprojekter egentlig for praksis? Der er et eller andet at tage fat på det, synes jeg, personligt, ikke? Der er også et eller andet med den her vidensomsætning. Det, man gør typisk som forsker, det er, at man tager alt empirien med hjem, så tykker man på det, og så 5 år senere kommer der en artikel. Ikke? Og det gør vi også skyldige her. Nu står jeg og fortæller om jer, om det her, vi begyndte i 2014. Eller hvad? Ja, 2013. Der er et eller andet omkring samtidighed mellem den her vidensomsætning og behovet for den. Og det er også et eller andet med, det ved vi jo godt alle sammen, projekter de dør, når det sker drift. Jeg er karikeret med vilje nu, ikke? Hvorfor er det så, at vi, når sådan et projekt er ved at løbe ud, så producerer vi en rapport. Okay? Nå, det er også det der med medforskning, ikke? Hvorfor er det, at forskeren han er så kort tid, så tager nu siger han, så Stine eller nogen andre, vi tager ud, så laver vi nogle interviews, så tager vi hjem igen. Og når vi laver workshop, så tager vi hjem igen. Altså der er et eller andet med det der med, den der forskning, den kunne godt forløbe på nogle andre måder, fordelt på nogle andre måder, ikke? Også det der hedder efterspillet, ikke? Det var bare for at sige, at vi havde mange intentioner, når vi gik ind i det her. Og vi, altså, vi gjorde nogle erfaringer, vi kunne godt tænke os at gøre nogle nye erfaringer og sådan noget, ikke? Men det var egentlig bare lige, der er et eller andet her.